man to speak of all. Altså, taekwondo har, synes jeg jo, har gjort mig til det menneske, som jeg er. Respekt. Jeg har meget respekt for andre mennesker, tålmodighed. Og synes, at det har lært mig rigtig meget, det her med at blive ved og træne og blive dygtig og prøve at gøre det, som man kan blive dygtigere i. ...35 år har jeg gået til taekwondo. Jeg er sortbælte. Og jeg er femte dan. Altså, jeg har fem sortbælter, kan man sige, stablet oven på hinanden. Det at bruge sin fysik og få svedt og få adrenalin rundt i kroppen og endorfiner, som udskilles, når man laver idræt, det er rigtig meget med til at gøre, at jeg også kan holde en balance i alt det arbejde, som også er som borgmester, som er rigtig hårdt. Man er tidligt på, man er også gået sent i seng. Så hvis jeg ikke dyrkede min idræt, så er jeg bange for, at jeg vil falde sammen, fordi det er ret hårdt job at være borgmester. Det kan godt være, at borgmesteren han battler lidt en gang imellem, men det er jo mere på ord og retorik og med den politik, man nu har. De modstandere, man har i taekwondo, der er det jo modstandere, der forsøger at sparke en sådan rigtigt og slå en rigtig hårdt. Så det er to forskellige ting. Og når jeg træner taekwondo en imellem, så tror jeg ikke, at dem, jeg træner sammen med, tænker ret meget over, at jeg også er borgmester. Der er det mere træning, hvor man forsøger at gøre det, som man skal gøre.